Hej, er du som mig også helt pjattet med Seiko og kan godt lide dykkerure, så brug lige 2 minutter på at følge med her. Hej, jeg hedder Christian, og jeg har Instagram-handlet Appelskov. Jeg går utrolig meget op i ure, og specielt dykkerure. Når vi snakker dykkerure, så er det svært at komme udenom Seiko. Seiko har været på markedet i rigtig mange år, og har været rigtig fremtrædende på dykkerursegmentet også. I dag vil jeg fortælle lidt om mit Seiko SPB 143. Man kan sige, hvis man går op i dykkerure, som sagt, så har man helt sikkert også set det her ur, som kom på markedet for et par år siden. Det er absolut toppen af Seikos BruSpecs-serie, som er deres dykkerserie. Det ligger lige et notch over rent kvalitetsmæssigt over mange af Seikos andre modeller. Størrelsen synes jeg også, de har ramt lige i øjet. Ofte så kan Seiko-ure godt være ret voldsomme på mine relativt små håndled. Det ved jeg godt, vi alle sammen siger, men jeg synes mit håndled, der kan det godt virke ret voldsomt med de større Seiko-modeller. Så den her, den har de ramt lige i øjet. Hvis vi lige skal snakke lidt om målene, så er kassen 40,5 mm i bredden. Horn til horn, her der er den 47,6, og det gør altså, at det er et ur, der er ret nemt at bære, uden det virker alt for chunky. Højden det er 13,2 mm, så selvom det er et dykkerur, og selvfølgelig skal være ret robust, så er det faktisk også en fin højde til, det glider ind under skjorteærmet. Så rigtig fint ur, størrelsesmæssigt. Det er et 6R 35-værk, der sidder i. Og til forskel for mange af de man kan sige, lidt ældre værker, så har det en gangreserve på 70 timer. Man kan sige, at de lidt ældre 7S26 værker, som der ligger i mange af de ældre Seiko-modeller, der er vi langt længere nede i gangreserve. Jeg tror, det er 48 timer eller 42 timer eller sådan noget. Så det gør altså, at du kan have det liggende et stykke tid uden lige at trække det op. Der er selvfølgelig indskruningskronen på også, når det er dykkerur. Det er rated til 200 meter. Jeg vil sige, det er også først ved 200 meter, jeg vil begynde at have det på i vand. Jeg ved godt, man siger, at et ur, der er rated til 100 meter, det kan man også sagtens tage på i vandet, men jeg er lidt utryg ved det, når der ikke er indskruningskronen på, må jeg sige. Men det er der på det her, og det klarer vand og dykningen er rigtig fint. Jeg synes, det er et meget alsidigt ur. Der er en rigtig fin grå, sådan lidt sunburst skive på, og jeg vil sige, hvis man får det af linken og over på en læderrem eller på en lidt finere NATO-rem, så gør den det faktisk rigtig fint, sådan lidt mere dressigt. Omvendt så kan man også dresse den meget ned, hvis man lægger en kraftig riflet NATO-rem på, så bliver den sådan lidt mere casual. Ofte så har jeg den faktisk på linken, som jeg har den her. Igen er det tydeligt at mærke, at det er sådan lige et notch up kvalitetsmæssigt i forhold til mange andre Seiko-modeller. Rigtig fint spænder hernede med dykker-extension og så videre. Rent kvalitetsmæssigt er den rigtig fin, synes jeg. Hvis man skal lave en størrelsessammenligning, så kan man tage udgangspunkt i en model fra Seiko, som de fleste kender. Nu har jeg en SRPD 53 her. Det er jo sådan en SKX-størrelse, som de fleste kender. Og man kan godt se, størrelsesmæssigt, der er den lidt mindre og lidt mindre chunky at gå med. Man siger nu, den er på et SKX eller en SKX-lænke, som også har sådan lidt mere rattly. Men selve kassen kan man godt se, at den er lidt mindre bastant. Det er ret tydeligt, når man har den på håndledet. Designmæssigt der trækker den meget inspiration fra det første Seiko dykkerur, der kom i 65, den her 62 MAS-model. Hvis man ser dem op mod hinanden, så kan du tydeligt se, at der er nogle designligheder i skive og så videre. Men selvfølgelig er det et ur med moderne specifikationer her, kvalitetsmæssigt med krystal og så videre kan man godt se noget helt andet. Der er antirefleks under krystallen, og der er sådan en lille dome-effekt på krystallen også. Og det er selvfølgelig safir. Lynetteindsatsen er til forskel fra mange andre modeller lavet i stål.
Det er sådan lidt sjovt. Mange modeller går over og har keramisk lunette efterhånden. Men igen måske for at bibeholde lidt af det her vintage look, så har de faktisk lavet det i sådan en, det er lidt svært at forklare, sådan lidt en børstet ståleffekt, men den skulle være lavet i stål. Og vil jo selvfølgelig kunne tage noget patina til forskel for de keramiske lunetter, der er på mange. Det synes jeg egentlig ikke gør noget. Jeg synes, at ure må gerne have lidt patina og lidt historie. Så, men ja, alt i alt et ur, som jeg bruger rigtig meget. Den er en del af rotationen, og jeg vil sige, det er ofte den, at der kommer på håndledet om morgenen. Har du nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at gå ind på min Instagram. Som sagt har jeg Instagram-handlet Abelskov. Der ligger også mange billeder af den her, og kommentere og stille spørgsmål derinde. Jeg elsker at nørde ure, så noget dialog omkring ure, det er altid kærkomment. Så tak fordi du brugte et par minutter på at se med. Hej.